Mit navn er Luxembourg, og vi skal spille Farming Simulator. For første gang. Eller næsten. Men jeg tænker, at jeg har solgt alle tingene. Og så starter vi med... Og så tilføjer jeg 5 millioner. Og så det er det penge, vi må starte med at bruge. Rimelig mange og ikke rimelig mange, fordi... Maskinerne er jo også dyre. Så... Til at starte med vil jeg... slå det her græs. Med en maskine, vi skal have købt. Jeg tænker, at vi skal have gjort vores farm pænere. Og allerede... Jeg ved ikke, om man kan gå rundt ind i huset, men... Jeg kan åbne døren. Så bare det her. Nej. Jeg kan også åbne den her. Og den her. Hvor mange rum kan jeg åbne? Hvad? Kan jeg åbne? Hvad? Skal man overhovedet den her rum? What? Nå, jeg kan åbne. Det her, det forbiver mig. Hvordan lukker jeg den her dør? Åh, sådan. Så er der styr på det hele. Hvad er der herinde? Bøger og alt muligt. Der er endnu et rum her. Hold nu op, mand. Der er meget. Man kan endda gå ovenpå. Der er flere rum. Der er endda gamer set op og alt muligt. En, der er i gang med at lave et map, jeg ved, til farming eller sådan noget. John D. er mig i tasken. Sådan. Hvad er der i det her rum? Et soveværelse. Hvad er der i det her rum? Der er endnu et soveværelse. Hvad så er det her rum? Hvad er badeværelse? Hvad med det her? Der er et rum, og så er der endnu et badeværelse. Altså, det her det er nok et gigantisk hus, hvor man kan bruge alle rum. Jeg har ikke fundet et eneste rum, men ikke lukket den her. Sådan. Godt. Har vi også vores garage? Hold nu op, mand. Der kan vi også tænke ind. Her. Hvad i alverden er det? Sand. Og så mini. Men kan... Lol. Kan jeg bruge den? Ja, det kunne være fedt. Kan jeg bruge den? What the... Nå. Bare sådan. En hund. Hold op, der er med slow motion på den. Eller hvad skete der lige der? Jeg sætter lige tiden til normal tid. Det er allerede ved at blive mørkt. Jeg har en grill, vi ikke kan bruge. Kan det. Jeg tror den er lidt. Men okay. Hvad er det? Vandslange. Nå. Vi skal have købt nogle haveredskaber til at klippe haven og sådan noget. Og jeg tænker, at jeg laver en John Deere farm. Så hvad har vi her til? Skal jeg den her til græsset der? Tænker jeg i hvert fald. Så det er en af de første ting, vi køber. Så tænker jeg, fordi jeg har John Deere EU-traktor et eller andet sted. Jeg har den der, og så har jeg... Og hvor er det? Den der.
tænker, at jeg køber den her. Den kan alt muligt. Sjovt. Og hvor er det? Hvor dæk? Der. 300. Her er den. Og den kører på diesel. Det skal bare være normalt for at tænke. Have det her. Jeg skal nok ikke lige have dobbelt. Sådan. Realistisk. Realistisk 12. Mærkeligt. Nå, den her. Nå, det er jo den, vi gjorde. Ja, vi skal have sådan en her. Der kommer overhovedet. Jamen, yes. Og kø. Nu skal vi have ting til den. Vi skal have den her, som vi jo faktisk kan slå græs. Så skal vi have trailer. Her, sådan jeg kan have sådan en her på. Og hvad er det der? Nå, det skal vi selvfølgelig også have. Vi skal bare have alt til. Alt. Nå, det der. Nå, det har vi selvfølgelig ikke tænkt over. Om jeg skal have den her, så sletter jeg lige. Hvor er den der? Så køber vi lige den her i stedet. Og så vil jeg have en skov. Og så skal vi have den her, selvfølgelig. Så tror jeg, det var det. Så skal jeg prøve. Så skal jeg lige have gjort det. Money. Den her. Sådan. Ah, den starter ikke af sig selv nu. Alle de her ting, vi skal købe. Skal vi bare sætte de fleste af det på den? 22 km i timen. Så. Skal vi bare lige have den første på. Hvordan gør vi så det? Skal man så bare stoppe her? Ja! Så er det i under. Hold lol, de er faktisk lavet sådan. Op ved ikonet med traktoren, der laver de. Hvor den er faktisk under. Ja. Nu skal vi. Vi venter lige med traileren, tænker jeg. Okay, den her på. Træls, det er mørkt. Sådan. Så er den. Så. Den på. Så. Tænker jeg, fordi jeg, når jeg er den her på, så kan jeg ikke tage nogen af trailerne på. Der er vigtigt der.
så skal vi have den her på. Og hvor er den der vægt der? Købte jeg ikke den der vægt? Og den er her. Nå, hun er ikke lille. Jeg tænker bare, at vi skal have den helt op, så vi kan få den på. Se, hvor vi bor. Vi skal langt. Vi skal fra shoppen hele vejen op til byen. Hele vejen op. Det bliver en lang tur. Men jeg tænker, jeg kan køre. Jeg tænker, jeg køber en trailer og en bil. Så jeg kan få den her på en trailer sammen med en andre ting. Så det tænker jeg lige at købe. En Lamborghini eller noget, det skal jeg ikke have. Skal jeg have en god? Jeg kan købe den her, så kan den købe. Kan jeg nok ikke trække det. Jamen den her. Den her. Den tænker jeg, vi tager. Der. Så skal vi have sådan en. Den her. Så skal vi have i hjulene til den. Boys. Dem der. Så skal det være en rygård. Så. Så skal vi købe træneren. Den er. Jeg bare den her tager vi. Så. Fordi vi er i Danmark, så tager vi selvfølgelig lige dansk nummerplade. DK her. Så. Lige. Stopper lige motoren, og så går vi lige. Er den med, ikke? Løft dem med hånden. Ja. Har I noget at give den farve? Det kan jeg ikke gøre. På et andet tidspunkt. Start med at blive. Bare lige start. Skal vi have en her? Så måske lidt. Så. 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 Måske ikke lige smart, men så får det ikke. Jeg tænker lige, pakker den lidt, og så går det ikke. Ja, ja. Først og mest. Den skal være sort. Ja, mere grå, tænker jeg. Her. Nej. Her. Ja, det var bedre. Og så jeg lige gør den her. Så store. Og stadigvæk sej. Så. Se, hvordan står traileren til nu. Stadigvæk lidt skæv, men ikke særlig meget. Så. Så. Så skal vi bare hjem. Og shoppen.
Så skal vi lige have en anden, så jeg kan få traktoren op på den. Så skulle den stadig komme op, selvom træet at det spreder sig så meget. Jeg tænkte lige at starte med at bakke den her op. Jeg tænker, at vinde om materialer, fordi jeg nok ikke starte med at køre. Jeg tænker bare, at jeg kører den her hjem. Lige smartest med de her ting først. Så bare hjem med det her. Noget med at den. Prøv at se vægten, når jeg tager den her nedad. What the? Okay, det er mærkeligt. Okay. Så er den sat fast i hvert fald. Så. Så skal vi lige have den op. Så. Den er med lys. Og så. Bøvlig. Morten kommer ind. Fordi det er et helt nyt map for mig, så hernede, så op der, henne og så op der. Det tænker jeg godt, vi kan. Der er et minimap. Hvor er det går. Jamen, hvor? Jeg vil ikke lige have det her. Så er jeg alligevel. Så kører vi. Jeg bliver. Nå. Først bliver det right lane. I Danmark kører vi en anden bil. Så stoppede lysene. Det var godt nok lidt lidt her. Kører på dem. Så du er herned. Op her. Af den smalle vej. Og så kommer der sving længere op. Og så kommer der sving her, tror jeg. Lidt længere. Det er her, hvor det lille sving kommer. Det var også smart, fordi det her, hvor jeg bor. Ja, det var det ikke engang. Det er længere hen, hvor jeg så den der lille sø, fordi jeg har også en lille hat på marken, så tror jeg. Det har jeg heller ikke tænkt. Åh nej, det er jo hævetrakteren, den har om bagpå. Den kan jo heller ikke slå den. Eller jo, den kan godt, men det tager lidt lang tid, så. Men. Har jeg stadig. Jeg har den stadig til. Altså, jeg glemte det sgu. Det tænker jeg, det var der ikke nogen, der hørte eller så. Jeg lader sgu lige som ingenting. Det var lige et uheld. Jeg håber ikke, at vi mistede alt for meget benzin. Det er vel. Hvor er det sød? Jeg må lige holde ind her. Ja, så er vi kommet hjem med hærtraktoren. Så skal vi bare have en plads. En John Deere hærtraktoren. Ja, ja. Lad os få startet den. Lys. Der kan vi se noget. Og sådan. Her kører vi.
Så skal vi bare op til huset. Se om vi kan komme igennem her. Og det kan vi. Vi er sikret endda. Så skal vi have sat frontlæseren her. Eller hvad jeg kan kalde det. Nej, jeg skal længere hen. Så. Så den op, og så den der væk, der har jeg kun af. Jeg er lige kommet ind til at køre ind i den, så det tror jeg. Så skal jeg bare have den her skovl, og det lige her. Så. Okay, vi kommer i gang med at slå græs. Sat ham. Lad os se, hvordan den slår græs. Det bliver først i næste episode, hvor vi slår græs, så... Hvis I vil se næste episode, mig, der slår græs, så husk at like og subscribe. Og jeg har ikke andet at sige, så... Vi ses!